Hej med jer derude. Så er det blevet sommer i Danmark og agurketid. Og agurketid, det betyder for de fleste noget med at skulle slappe af, noget med at gå på ferie. Men det kan være, at du er en af dem, der sidder på kontor og sveder over tanken om at skulle forlade skrivebordet. Og er lidt usikker på, hvem tager sig så af de mange bunker, indtil du er tilbage. Så jeg har en løsning på det problem, og den vil jeg gerne dele med dig lige om et øjeblik. Se, for dem af jer, som ikke kender mig, så er mit navn Dennis. Jeg er til daglig partner i konsulentvirksomheden New Street Finance. Der er en mindre konsulentvirksomhed. Vi hjælper virksomheder i SMB-segmentet, primært inden for økonomi. Og min løsning på dit problem er simpelthen at få ekstra ressourcer ind. Det kan også hjælpe dig til tiden efter sommerferien, når budgetarbejdet for alvor skal til at i gang. Så hvis du gerne vil have min hjælp til at finde et par hænder, som kan komme og hjælpe lidt til, så lad mig høre fra dig. Skriv gerne et par linjer i kommentarsporet hernede. Og så håber jeg på at høre fra dig. Og med det vil jeg bare ønske en rigtig god sommer.